han tilmed ulykkelig forelsket. She wants somebody who looks like me and talks like you. Venlig som han er, hjælper han sin værste rival. Tell her you were afraid of worms. I was afraid of worms, Roxanne, worms! Et risikabelt bedrag. Worms? Don't panic, stay calm. Hun forelsker sig i de smukke ord, men i den forkerte mand. Because there is a heart here that wants you worse to know. There's a possible 502 on Main. Proceed to Main. What? Romantisk filmkomedie. Roxanne, næsen er i vejen. Onsdag kl. 20 her på TV2. 21.25 kan de møde 10 af verdens allerstærkeste mænd. Men først, her og nu, hvor Claus Hagen Petersen i aften har besøg af SF's formand Holger K. Nielsen. God aften og velkommen til her nu den 9. februar. Der er faktisk mindre end 100 dage til, vi skal til det igen, til at stemme om EF-unionen, eller det, der er tilbage af den, efter Edinburgh-aftalen. Helt bestemt 98 dage, jeg lige talte efter, inden vi skriver den 18. maj. Og den store folkelige debat, ja, den er vel ikke startet nu, kan vi godt blive enige om. Men et sted, der diskuteres der på livet løs, jeg snakker om situationen i Socialistisk Folkeparti. Flere folketingsmedlemmer har allerede tilkendegivet, at de trodser partilinjen og vil stemme nej. Medlemmer, tillidsmænd og også mange SF-vælgere vil også stemme nej mod partiets linje. Det er det, blandt andet, vi skal snakke med aftens gæst om, som naturligvis er SF's formand, Holger K. Nielsen. Velkommen til. Okay. Kunne du genkende beskrivelsen sådan her i det, jeg prøver at grise op her, at du har stor, lidt modvind i partiet? Nå, jamen, det er rigtigt nok, at vi skal stemme igen den 18. maj i hvert fald. Og det er det var ikke det, jeg tænkte på. Tænk på situationen i partiet. 54% af jeres vælgere, hvis man skal tro Gallup, siger nej. Og altså, det er flertal af jeres vælgere. Ja, jamen, det er det rigtigt nok. Altså, vi har da et problem i forhold til vores vælgere omkring Edinburgh-aftalen. Men jeg tror nu nok, at vi kan få overbevist flere op til folkeafstemningen. Jeg mener stadigvæk, det var rigtigt, det vi gjorde i hovedbestyrelsen, fordi det ligger så tæt på, hvad vi selv sagde før 2. juni. Mm-hmm. Der sagde vi jo, at man kunne få en aftale ved et nej, en aftale, hvor vi stod uden for de centrale dele af unionsudviklingen. Mm-hmm. Og den aftale har vi så fået i Edinburgh. Mm-hmm. Ikke 100%. Der er der fejl og mangler i den, men alligevel så tæt på, hvad vi selv sagde, og andre jo sagde, hvad junifolkene de sagde dengang. Derfor mener jeg, at det er jo det rigtige, at så siger ja til Edinburgh-aftalen. Lad os prøve at tage det sådan lidt, sådan når vi skal snakke SF. Det er jo mange sådan instanser og partier og valg. Ja. Og sådan. Hvis vi nu starter med folketingsgruppen, Holger K. Nielsen, så har vi i dag fået besked om, at et medlem i hvert fald har tilkendegivet Pernille Frahm, nemlig, at hun vil stemme nej i næste uge, når Folketinget skal tage stilling formelt til Edinburgh-aftalen. Mm. Og flere andre har også, to andre har markeret, at de måske vil stemme nej, og måske også flere ved jeg. Det ved du måske. Hvor mange er det? Er det 3? Altså, vi skal ikke stemme om det i næste uge. Vi skal have første behandling på torsdag, og den endelige afstemning, den finder jo først sted på et meget senere tidspunkt. Det bliver fremsat i beslut for ting. Ja, ikke? Godt. Hvor mange er det? Er det tre, jeg snakker om? Jeg regner med, at der er 3 stykker, der har sagt, at de enten stemmer imod eller undlader. Har jeg forstået det rigtigt, at når man er SF-tillidsmand, valgt af partiet i kommunalbestyrelser eller i Folketinget, at så er man bundet, i hvert fald moralsk bundet, af de beslutninger, som partiapparatet, hovedbestyrelsen, træffer? Ja, altså man er jo repræsentant for partiet. Ja. Det er partiet, der stiller en op, enten til Folketinget eller til en kommunalbestyrelse. Mm. Og vi har en tradition hos os for, at der er en tæt kontakt mellem de parlamentariske repræsentanter og så partiet. Og det betyder, at der i omkring folketingsarbejde er en tæt kontakt mellem hovedbestyrelsen og folketingsmedlemmerne og tilsvarende i kommunalbestyrelserne. Så vi har en tradition for, at der er en, hvad jeg vil sige, en aktiv dialog mellem de parlamentariske repræsentanter. Men det er ikke sådan, at man har hals- og håndsret over dem. Det er ikke sådan, at der kan være nogle byråkrater eller nogle partifunktionærer, der kan sådan slå folk i hovedet og sige, nu skal du gøre sådan, nu skal du gøre sådan. Altså vi har, synes jeg, fundet en meget god form, hvor vi tager udgangspunkt i, at det er partiets politik, de parlamentariske repræsentanter, de skal udføre. Godt. Men at der naturligvis er tale om en samtale mellem de forskellige parter. Ja, prøv at lave en samtale her. Mit næste spørgsmål det er, jeg kan forstå, at hovedbestyrelsen kan henstille til folketingsmedlemmerne, at de skal stemme, ligesom flertallet i hovedbestyrelsen nu mener. Og flertallet i hovedbestyrelsen mener jo et ja til Edinburgh-aftalen. Vil hovedbestyrelsen
henstille til hele SF's folketingsgruppe, at de skal stemme ja? Altså, vi har ikke diskuteret det så nøje endnu. Vi havde en debat om det på decembermødet omkring Edinburgh-aftalen, og der sagde jeg, efter det HB-møde, der sagde jeg på en preskonference, at jeg ville ikke lave heksejagt på de SF'er, der ville gå ud og så anbefale et nej. Mm-hmm. Og det har noget at gøre med, at jeg da godt vidste og ved, at det for en del SF'er var og er et kontroversielt emne, altså det her. Og derfor så vil det ikke være min indstilling, at vi skal køre en meget kraftig pression imod de medlemmer, der vil anbefale. Du var det ikke medlemmer, jeg spurgte om. Jeg spurgte om folketingsmedlemmerne. Jamen, det er også medlemmer, men altså, der er det heller ikke min indstilling, at vi skal ligesom forsøge at banke dem på plads. Det vil sige, at du kan godt som partiformand og som hovedbestyrelsesmedlem acceptere, at man i denne sag har et særstandpunkt? Ja, altså det kan jeg godt. Jeg tror, der i mange partier er tradition for, at man omkring EF har forskellige opfattelser. I 72, der var der jo en del af den socialdemokratiske gruppe. Der var jo en Svend Augen, en Britt Bjerregaard og en Helle Degn. Ja, der er mange, der skifter synspunkter, det er jo rigtigt. Der er mange, der skifter synspunkter. De har jo siden fået en stor karriere, som jo dengang fik lov til at så stemme nej til EF. Og Kristelig Folkeparti, de havde det samme problem sidste gang. Så jeg mener nok, at vi ligesom følger efter en tradition for, at man kan i EF-spørgsmål have afvigende meninger. Jeg synes bare, at SF er jo et socialistisk parti. Ja, man har en socialistisk partitradition, der siger, det står næsten også i jeres love, henstilling og moralsk forpligtelse til at sige, som partiet mener. Men nu er der altså, nu for første gang er der virkelig brok i den. Nu ser jeg bort for situationen i 67, hvor partiet sprængte. Nu er der virkelig brok i den, og er det så ikke lidt lettere for dig at acceptere det? Er det ikke det, det handler om? Altså, vi har aldrig været et kommunistisk parti i den forstand, et stalinistisk parti. Vi har altid hyldet et princip om, at man kan have varierende synspunkter. Vi skal have mulighed for at debattere i vores parti. Den der frihed til at kunne diskutere og også gå ud med afvigende meninger, det har vi altid haft hos os. Så jeg synes ikke, det er så svært det her. Jeg tror godt, vi kan håndtere det, både i folketingsgruppen, men også ude omkring. Det fik vi altså sat på plads. I kan godt acceptere, at nogle folketingsmedlemmer stemmer anderledes end partilinjen i Folketinget. Det har vi fået slået fast nu. Så der kommer næste spørgsmål. Kan I så også acceptere, at dem, der mener, nu tænker jeg både på folketingsmedlemmerne, men også andre SF-medlemmer, eller SF-sympatisører, går ud og repræsenterer SF med en nej-holdning i den debat, der nu vil komme i de næste måneder? Ja, det har vi haft en diskussion om de sidste dage her. Ja, det er også derfor, jeg sådan spørger dig. jeg synes personligt, det er upraktisk. Hvis det var mig, der var folketingskandidat, og jeg var imod partiets holdning på det her område, så vil jeg sige nej til at deltage i møder for partiet. Jeg synes ikke, det er særlig praktisk, at man kommer som folketingskandidat til et EF-debatmøde herop til folkeafstemning, og så anbefaler et nej, hvor man ved, at partiet anbefaler et ja. Så jeg synes, at skal man have det her til at fungere, og det skal vi jo. Vi er jo i en ganske svær situation, ikke, hvor partiet har anbefalet et ja, og der er en række medlemmer, det ved vi godt, der anbefaler et nej. Og derfor har vi ligesom spillet ud med, at det måske er det mest praktiske, at de folketingskandidater, der anbefaler et nej, at de ikke tager de møder. Men okay, hvis de gør det alligevel, altså der er jo flere, der har sagt, at de vil sandelig tage de her møder. Jamen herre Gud, det klarer vi jo nok. Vi tager jo ikke rundt og kontrollerer, om de tager møder, eller hvad de siger, eller forsøger at forhindre dem i at gå op på podiet osv. Nå nej, men man, det finder vi også ud af. Vil de sige vælgerne, altså vælgerne kan ikke rigtig vide, om personen, der står og snakker, repræsenterer SF, selvom det er en folketingskandidat? Vælgerne kan vide, at SF's hovedbestyrelse og SF som parti anbefaler ja. Men man kan altså godt komme ud for, at der kommer folk, kandidater ud fra SF, der anbefaler et nej. Det er altså ret vigtigt, det her. På et møde? Jo, men så går ud fra, at vedkommende siger, at han er imod partiets holdning. Det kan jeg ikke udelukke, at det vil ske. Lige så vel som det også skete for Socialdemokratiet før i tiden, og for de kristelige sidste gang. Det må være en lidt bekymrende situation for en partiformand at se på, at I altså har en linje i hovedbestyrelsen, som du også repræsenterer naturligvis. Ja. Og så kan du altså se frem til, at en række medlemmer vil gå ud og sige, det stik modsat, og partiets holdning er sådan. Det er der næsten en håbløs situation holdt på. Ja, men som partiformand, der har man mange bekymringer, du. Altså. Og det er nogle af dem. Nå, men er spørgsmålet så ikke, at man som partiformand skal sætte sin autoritet ind på, at det bliver, som man nu vil? Jeg er ikke sådan, jeg mener ikke, at man i et moderne parti skal bøffe alting igennem. Det gjorde Axel Larsen vist nok før tiden, har jeg hørt. Ikke? Og det mener jeg ikke hører til i dag i hvert fald. Og det er ikke min stil at forsøge ligesom at tvinge ting igen og presse ting igen meget kraftigt. Og det synes jeg heller ikke, man skal i den her sag. Så er det så, jeg spørger, hvorfor tager du så ikke konsekvensen fuldt ud, når du ligesom accepterer, at man i folketingsgruppen kan stemme nej? Hvorfor gør du så ikke, gør I så ikke ligesom for eksempel i Fremskridtspartiet, hvor man siger, denne sag, der fritstiller vi simpelthen alt og alle. Det er mere reelt, når du ligesom har sagt det. Så sit ja, det nu synes jeg lige, man skal huske på, at i vores hovedbestyrelse, da vi traf den her beslutning, der var det meget massivt flertal for.
Jeg mener, hvis der i hovedbestyrelsen havde været sådan halvt om halvt, ikke sandt, omkring 50% for og 50% imod, så kunne man godt overveje den situation. Men vi gik til hovedbestyrelsen, og der var et meget massivt flertal bag den linje, som vi fremlagde. Mm. Så derfor synes jeg ikke, det ville være rimeligt i forhold til, at hovedbestyrelsen så kraftigt og så markant sagde ja til det. Ja, men som situationen nu har udviklet sig, vi kan vel blive enige om, at der er en stigende modstand mod EF. Jamen, jeg tror, den er union i partiet. Blandt vælgerne er det, det er jo klart nok, ja. Men jeg tror også, at man skal passe på med at overbetone betydningen af det her. Altså, mit indtryk er, at der blandt vores medlemmer er en opbakning bag linjen, som ledelsen har lagt. Det er det helt klart. Jeg har været til mange møder ude omkring, og skal til i morgen igen, og i næste uge og næste uge igen, hvor jeg har mange gode diskussioner med vores medlemmer. Virkelig gode diskussioner. Og mit indtryk er, at der er en skepsis. Det indrømmer, det er der. Men at der alligevel er opbakning bag partiet. Men det skal ikke være miskonsekvens på nuværende.